Ja, det er også virkelig. Jeg ved, at du er spillere. Hvorfor spørger du hele tiden mig om det? Jeg læser ikke tanker. Nej, det er første gang, jeg spørger. Det er bare ulækkert. Ej, hvad har du lavet ud til? Hvad? Det var Rally. Genie. Ikke så det Rally, der fandt det, men så. Så blev han ked af det over det. Jeg så på hans mobil. Det går også bare sådan. Stærkt. Hvor er I bare sjovt, hva'?
svømmet. Jeg kan ikke have med. Der er en, der gider at have dig med. Jamen, det gør jeg ikke mere. Jeg har faktisk øvet mig den her gang. Nu stopper du søen. I skal ikke nu. Hvorfor ikke? Der er en, der skal holde dig, eller mig. Eller mig. Hvad så? Er det til liv? Hvad så? Smut dig. Ses. Oj. Ses. Jeg kunne også stige. Nej, jeg var faktisk. Jeg kunne huske at møde i snakken. Victoria! Victoria! Hej! Ikke du så dum? Jeg er så meget afvist. Har du først vundet ud af det nu? Jeg er klasse med en år. Ej, ja, nu er det bare 7 år. Hvordan kan du gøre det ud af det? Er det godt? Det er godt. Vælse Skanderborg, løb på! Nej, det er ikke 7, det er din lille 7. Vælse løb! Vælse løb! Spørg os. Gider vi ikke at have? Du er den eneste, der gerne vil have ude af i køben. Vi kan tænke mig, at vi har på vej. Vi er ja, jeg har hørt. Jeg har hørt. Jeg har hørt. Jeg har hørt det 10 gange. Jeg kunne være kærester. Hvad starter jeg? Jeg mener, det stopte. Jeg mener, det stopte. Jeg er værd med at hoppe. Ja, hvorfor starter jeg ikke at stoppe? Du kan ikke droppe det. Jeg har med råd, tror jeg lige, at jeg er råd til at holde kæft derovre. Ja, ja, ja. Vi skal stoppe det her. Ej, jeg synes, skal jeg sige det? Nej, det er Mia æg. Mia æg. Nej. Stop det. Jeg mener det. Sige noget. Nej, I må ikke skære dig. Det er ikke rigtigt, det er ikke rigtigt. Kan jeg da? Dig. Jeg mener det. Jeg skal nok holde kæft. Du kan ikke holde mig fra det. Jeg kan lige skal bare sige nu, hvis det skal være. Det er også godt lavet. Det var fucking godt lavet. Det eneste jeg siger, det var en test. Det er afvist, at jeg kører. Skuffet. Ikke gør det bedre, Kaja. Okay. Fordi I er jo også drenge. Det er ikke godt, at jeg kan tro på det. Nu står du. Oh my god. Okay, det kan også være lige med ondt. 30 kroner. Jeg ved ikke, hvad jeg har. Jeg har. Jeg har. I starten af sæsonen, der lavede platform. Helt i starten af sæsonen, så lavede platform. Og så røg jeg ned, og jeg tror, I simpelthen var to eller sådan noget. Og så gik jeg op og gik. Eller prøv lige. Nej, ikke så to, så fire mere vand til... I det skal man sige.
Det er skidt i forhold til, at han har spillet det så lang tid, at han gør det faktisk. Han har spillet